Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu er Nadja ved at skulle farve Malles hår. Det skal både være sort og hvidt. Det er sort, og det er heller ikke hvidt. Hvad er det så? Det er mørkebrunt. Åh. Det er mørkebrunt og blond. Er du sikker på, at du ved det? Ja. Altså, da hun har da plader os hele ja, det ved jeg. Sidste to dage. Malle, du tager selv ansvar for det, ikke også, Kat? Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nej, undskyld. Jeg tager det. Hvorfor farver du Brians over, Nadja? Ja, fordi vi har lidt tilbage, han skal have klippet det af senere. Må han ikke være gråhåret? Nej, vi laver det kun lige her. Du har jo lige farvet hele hovedet. Nej, jeg har det. Må han ikke være gråhåret, Nadja? Jeg har ikke hele farvet i panden. Må jeg se? Ja, han er ikke. Jeg tror, jeg tror kun, vi tager pandehår op her, fordi jeg skal lige kunne skylde ud over. Bare du lige passer på hans øjne, Nadja. Ja, ja. Det er skrabbet sager. Så er Nadja jeg på vej alene over til Little. Ja. Uden mand og børn. Er det ikke dejligt? Vi nyder roen. Hvad skal vi have nu i det? Nu vil jeg altså lige holde under armen her. Hold nu op, jeg er født der. Vi skal have, det er fordi vi synes det er varmt, så vi vil gerne have noget, der ikke er for varmt. Ja. Så vi skal have pesto tun sandwich, ikke? Ej, det lyder altså og også virkelig lækkert. Vi tænkte faktisk på, at vi vil købe nogle af deres bacon og friske flit. Ja. Og så bare skære det imod til sandwich, synes det var. Og vi har masser af salat og løg og sådan noget. Jeg synes, det lyder rigtig godt. Ja. Jeg glæder mig. Så er vi her igen. Ja. Nu er det. Igen, ja. Igen. Ja, jeg har godt også. Til dag jo, fordi vi tager jo hjem i aften. Har Marienlyst her. Og jeg har altså solcreme herude, så hvis jeg skinner helt vildt. Hej. Ja. Men jeg tænker altså, at vi tager de friske, fordi så skal vi have... Jeg tænker, vi tager de friske. Okay. Så skal vi tage et grå og et... Åh ja. Det er sgu da meget bedre. Altså sådan nogle tun sandwich, vi skal have. Så skærer vi imod. Okay. Men det lyder lækkert. Ja. Den er jeg da med på. Og Malle sidder derhjemme med farvet håret. Ja. Jeg håber, hun husker at skylde ud. Ja. Nu har og det er også noget at flytte, hva'? Ja, for så skærer man det jo bare ud. Ja, så får sådan noget tusen. Og I kan godt lide groft, ikke? Jeg kan bedst lide groft. Og der er Thomas og Brian kan bedst lide groft. Okay. Så. Tror du ikke, vi skal have to grove? Må jeg se. De er ikke så store, de grove. Nej, er de ikke lige så store? Brian kan jo nærmest spise et selv, Nadja. Det er bare, hvad vi skal have to grove. Tror jeg altså, vi skal have to. Det der, det er nok til mig og pigerne. Ja. Det er det altså. Ja. Nu er det. Ja. Jeg har altså lige fundet dem her. Jeg tænker, når jeg ikke spiser sukker for tiden. Det lyder, altså jeg peanuts elsker peanuts. Og kakao. Og der er nok ikke rigtig noget sådan, så meget usundt i, hva'? Nej, det vil jeg helt. Det vil jeg vil gerne. Vil du smage? Ja. Så får vi lige at klippe dem. Lad os tage sådan en tunsalat. Det ser da lækkert ud. Eller to. Jeg ved ikke, hvor meget du bruger. Lad os tage to. Og så skal vi have salat, ikke? Vi skal vel også have lidt tomat. Vi har tomat og agurk. Vi har tomat og agurk og salat. Ja. Og vi har også løg, så vi mangler pesto. Pesto. Ja. Jeg mener altså ikke, vi har så meget kaffe tilbage. Og vi vil jo også gerne have noget med hjem. Så tror jeg ikke bare, vi skal tage sådan en. Den kan vi altid tage med hjem i aften. Ja. Og vi skal jo hygge os. Ja, det er rigtigt. Indtil i aften. Der er nogen, der siger, at det bliver regn i aften, så vi må nyde det. Ja, så må vi bare nyde det. Vil du have nogle chips eller noget? Det vil børnene måske også synes er meget hyggeligt. Så er Thomas ved at pakke, til vi skal hjem i aften, og Malle har siddet med farvet håret efter nat, jeg givet dig farvet håret. Ej, Malle, jeg er godt nok spændt på det hår. Ja, jeg vil godt lige ud og vaske det. Ja, det må du heller. Det er jo, Holly. Har vi ikke det omkring? Hvad spiller I, Pia? Ah, shit. Roblox. Ej, hvor I bare sidder og hygger. Holly. Hvem vinder? Vinder. Må jeg se dit hår, Brian? Har du fået vasket ud? Nej, ikke helt, tror jeg. Det er spændende at se Malle, hva' Pia? Ja. Hun får vasket sit hårfarve ud. Ja. Når Nadja får farvet deres hår, det bliver spændende at se. Ej, det er noget lækkert mad, du har lavet nu. Det. Nadja har lavet noget tun sandwich her.
i flyet, så det synes jeg er meget lækkert. Og vi har fået pakket, fordi vi skal faktisk hjem bagefter. Yes, vi skal bare lige have det ud i bilen. Ja, men det har virkelig været hyggeligt, så ja, det har dejlig ferie. Vi kører efter aftensmaden. Hej, jeg kommer til at savne jer. Vi kører efter hinanden. Jeg elsker. Vi kører efter hinanden. Jeg elsker jer. Det var sommerhuset for denne gang. Så nu er vi som sagt på vej hjem. Ikke Thomas, det var sommerhuset for denne gang. Så er vi hjemme igen efter en rigtig, rigtig, rigtig dejlig ferie. Og det er virkelig rart bare at være hjemme igen, ikke også Thomas? Det er så dejligt, jo. Og sådan hygger sig der over i sit fuglebur. Og her kan I se Milla. Milla, hun ligger rigtig og hygger sig. Er du glad for, at vi kommer hjem igen, skat? Er du glad for, at vi kommer hjem? Og vi har lige tændt lidt levende lys, og så sidder vi lige og ser klassen sammen med pigerne. Er det klassen, vi ser? Hej, Fluffy. Hedder det dårlig timing? Skal du også snart i bad og ret hår? Det var også en fin tur hjem, ikke? Vejret var rigtig godt. Jeg tror, hun har noget øjensøvn, hun skal have fjernet hende her. Ja, det må så, hvad siger du, Thomas? Du har taget min gyngestol. Ja. Ej, nu ligner du Torben. Ja, det er mærkeligt. Ej, du ligner seriøst Torben. Ej, jeg siger, det var en god tur hjem. Vi havde godt vejr, ikke? Jo, vi var så heldige med vejret, men også bare, da vi kørte hjem. Nu de har lavet skybrud, ikke? Er det slet ikke regnet, da vi kørte hjem? Det regner måske om lidt. Ja? Det regner lidt med. Hvornår skal vi se din bror igen? Se hvad? Din bror. Torben. Det skal vi nok snart, ikke? Det er længe siden, synes jeg. Vi har set Torben. Så jeg tror snart, vi skal invitere ham. Ingen kommentar. Og her kan I se. Jeg tror, det trækker lidt op til regn nu. Men det er virkelig dejligt at være hjemme igen. Også fordi det er jo stadigvæk et nyt hus. Vi flyttede ind i, det er ikke mere end en måned siden, vi flyttede ind her, da vi tog på ferie. I kan se Roskilde Fjord derude. Bare så smukt at komme hjem til sig selv igen. Jeg elsker virkelig vores hus, så det er super dejligt. Og her er vores pool, som vi lige skal have gjort klar igen med noget klor. Ikke Fluffy? Åh, du er så sød. Du skal bare i bad og lige rense de øjne, der skat. Nå, Sofia. Der er det nok at blive lidt varmere vandet, men det er meget beskidt. Det var meget koldt inden, kan du huske det? Det er koldt. Skal du slet ikke over til det der next? Du har slet ikke været over det der next, har du? Nej, det er overgang, vi har skabt. Altså, mig og far er jo gået og pakket kufferter ud og sat en vasketøj, eller sat en vaskemaskine over. Så vi er allerede pakket 20 ud. 20 grader. En grad mere. Nej. Det var bare mere så dig og Malle måske også lige fik styr på jeres annex. Hej Milla, er det dejligt at være hjemme? Åh, det er så dejligt at være hjemme. Milla. Ja, det er dejligt. Skal vi gå ned i den anden af haven, Sofia? Hvorfor tager du aldrig nogle sko på? Og vores bil holder der. Og her var det jo vores, hvad hedder den der, vores pavillon fløj op og på taget Sofias lille hus der, og blev ødelagt af vinden. Men gudskelov, vi altså bundet den fast, så det der blev stående. Og vi har også bundet din trampolin fast, Sofia. Ej, har du ikke bare savnet den trampolin? Du må virkelig have savnet en skat. Der er også bare noget dejligt ved at være på ferie, men det er også dejligt at komme hjem, ikke? Pas på nakken, du. Hvorfor skatter? Lov mig at passe på nakken. Jeg vil ikke se, hvad jeg øver mig på. Jo. Okay, jeg kan ikke finde noget at lande. Ej, det kan jeg virkelig ikke lide, Sofia. Jeg mangler bare lige at kunne lande på benene. Jeg bliver lidt nervøs, skat. Jeg ved godt, ja. Men det er fordi, jeg ved bare, du før har forstået din fod, ikke? Så bare du lover mig, at du passer på. Og dejligt at komme hjem til trampolinen. Ja. Ja, så godt forstå, Sofia. Nå, men jeg går ind igen, skal jeg?
kommer også lige ind, hvis det begynder at regne, ikke? Ja. Og her har vi vores spa. Så det er lidt spændende, hvor mange grader det er, om der er styr på det. Ja, du er mor og fars hund. Ja, du er god skat. Kom! Jamen, de er virkelig glade. Altså, hunden har virkelig været nem at have med, men de er så altså også bare så... Ja, nogle nemme hunde, og de er glade, når vi kommer hjem. Ej, nu kommer Carla. Hvor er Carla han? Hvor er Carla? Åh, hvor er Carla? Åh, hvis jeg vil dig, Carla. Du er også glad for at komme hjem, hva? Det trækker virkelig op til regn, Thomas. Ja. Så. Hej, Søren. Har du haft det godt, mens du er væk? Hej, Søren. Hygger du dig, Søren? Har du savnet os? Jeg tror altså, Søren har savnet os. Hvad? Er vi kommet hjem, Søren? Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at give den et like og abonner. Og så ses vi snart igen. God aften. Hej.